Og nu til den velkendte Kære lille mormor, her sunget på tysk af Astrid og Fredrik. Hallo liebe Oma er i denne uge nummer 1 på Dansktoppen. Dein ganzes Leben warst du nun für uns da. Nå, men så er det den der fodboldkamp. Så er det Brøndby, jeg så. Hvad fanden? Skal vi lige se, hvad der sker her? Hey, er du okay? Ja, jeg vil. Kan bare stå den op til højre. Lidt op. Op til venstre. Støv. Nej, jeg skal have noget hjælp. Johnny! Det var ikke det navn, vi skulle bruge, jo. Åh, det var det. Nu var det. Han skal jo døde. Kom så. Overhøjre. Skal det overhøjre? Langt af frem. Langt. Højre. Her, ja. Lige ud. Lige ud, lige ud, lige ud, lige ud. Venstre. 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 Sådan. Vent på mig! Hej. Goddag. Hej. Vi har haft et røveri her i nærheden. Har I set nogen mistænksomme personer eller noget her? Nej, det har vi ikke. Nej. Jeg kan se, I er handicappede, så I må have en god tur. Jo, tak skal du have. Hej.